det kan alle, der interesserer sig for bevægelse sådan overordnet set. Og så er det jo klart, at det er jo dans og parkour, og så det her overordnet begreb nu, hvor de laver alt muligt træning. Så hvis man interesserer sig for det, kan man være med. Man kan komme som fuldstændig grøn begynder, som bare er rigtig nysgerrig på at bevæge sig med andre mennesker, og så kan man komme og have trænet i rigtig mange år og være meget nørdet. Vi arbejder i mange forskellige niveauer, og det er jo højskole, så vi blander os og hjælper hinanden. Det skal man, fordi at det er midt om sommer, man har lyst til at lave noget aktivt i sin ferie og være på. Så det er alt det bedste for et højskolesemester, kom ned til én intensiv uge. Altså. Der er virkelig godt fællesskab. Der er enormt meget højskole-feeling og træningsmæssigt også. Man arbejder i mange niveauer samtidig, og vi er sammen om både bevægelsen og hygge og fest og rigtig god mad.